Hej og hjertelig velkommen til dit online Plexigel webinar. Mit navn er Mette Stenberg, og jeg er CND Education Ambassador. Jeg er også Education Manager hos Insight Cosmetics Group. Det er mig en stor fornøjelse at præsentere for jer i dag Plexigel-systemet. Plexigel-systemet er en nem og let måde at forstærke og forlænge negle på. Det er et brush in a bottle, altså gelé på flaske system, som gør det nemt og hurtigt at anvende i salonen. Jeg har glædet mig personligt utrolig meget til at præsentere det her for jer, fordi jeg ved, at Plexigel er en problemløser for mange af jer ude i salonerne. Der er rigtig mange i dag, der kun arbejder, eller kun, men som sidder og arbejder med gel polish, gel-lak, og ikke har muligheden for at forlænge, reparere, forstærke en knækket negl. Og det har I nu mulighed for med netop Plexigel-systemet, så der er løsninger på vej. Så med det her system, der kan man nemlig forstærke en revnet negl. Du kan reparere den her revne, der er i neglen. Du kan forlænge en knækket negl. Kommer kunden nu ind i salonen med 9 lange negle og en knækket, jamen så behøver man altså nu ikke at korte alle neglene ned, så de har samme længde. Men man kan simpelthen forlænge den ene knækkede negl, som er kortere end de andre. Og det har aldrig været lettere at lære at forlænge neglene. Det er ikke nogen hemmelighed, at det at lave negle, det er et håndværk, og det kræver noget træning. Men med Plexigel-systemet, der har det altså aldrig været lettere. Og det er også fordi, det kommer med et værktøj, som vi forklarer jer meget mere om senere i webinaret. Systemet, det er meningen, at det skal balanceres. Det betyder, at man opfylder det. Det er ikke et system, som man aftager fra gang til gang, og det er fordi, det er en gelé. Og jer, der arbejder med gel-lak, I kender gel-lak for den her hurtige og lette aftagning. Og det er simpelthen på grund af den her unikke teknologi, som er i gel-lak, og fordi det er et tyndere produkt. Når man skal have et stærkere produkt, som samtidig skal holde til at kunne forstærke neglene, jamen så kan man altså ikke længere opløse det på samme måde. Så lige der gror træerne desværre ikke ind i himlen. Så Plexigel-systemet, det opfylder man fra gang til gang. Har man nu en kunde, som har fået repareret 1-2 knækkede negle og har fået gel-lak, gel polish på de andre negle, jamen når kunden så kommer tilbage, og den skade måske er vokset ud, jamen så reducerer man produktet med 95%, og så pakker man det ind med wraps, ligesom man ellers gør, når man aftager sin gel polish eller sin gel lak, og så opløses produktet lige så fint fra naturneglen. Og hvad der er helt fantastisk ved systemet, det er, at det holder i 3 plus uger. Det vil sige, at Plexigel-systemet, det går ind og lukker de her huller ved kunder, som måske ikke kan bære deres gel-lak på i mere end 2 uger, eller måske en dag i fulde 2 uger. Så det går ind og laver en forstærkning på neglen, hvor man så lægger sin gel-lak henover. Derudover så kan man jo både forstærke naturnegle eller forlænge neglene og få de her helt clear spidser, som lurer mig, om det ikke bliver en trend her hen over efteråret. Og det er netop det smukke ved systemet her, det er den her helt klare forstærkning, som det giver. Shaper er krystalklar, billeder er knap så gennemsigtige, det kommer vi mere tilbage til. Men de her clear spidser, de vil helt sikkert være en trendsetter hen over efteråret. Og ellers så er det jo bare som for de kunder, som bare gerne vil have en helt naturlig forstærkning, dem er der jo også derude, som ikke ønsker farve på, så får man altså den her stærke beskyttelse af naturneglen. Så lad mig præsentere for jer CND Plexigel-systemet. Som I kan se her, så er der 4 produkter i systemet, og vi vil nu kigge lidt nærmere på hver enkelt af dem. Hvis I lige giver mig et øjeblik her, så kan jeg lige få jer med under kamera. Så. Lige 2 sekunder. Mens I lige venter på, at jeg får bøvlet færdig her, så kan jeg lige minde jer om, at I kan stille spørgsmål i kommentarfeltet. Der har jeg kollegaer siddende, som kan hjælpe med at besvare. Og ja, ellers så håber jeg selvfølgelig på, at jeg får besvaret alle jeres spørgsmål. Så nu kan I kigge med her under skærmen. Her der ser vi Plexigel Bonder. Bonder, det er det produkt, som er ansvarlig for hæftningen til naturneglen og for at binde det næste lag. Bonderen påføres på en prippet negl. Det vil sige, at Plexigel-systemet, det er et prep-system, eller prep-baseret system. Det I kender fra gel-lak, det er, at man laver en pep
Forskellen det er, at man fjerner glansen fra naturneglen ganske forsigtigt med en fin fil, som for eksempel Koala Buffer på 240 grit siden. Meget mere om det. Plexigel bonderen, det er en tynd flydende bonder, og som I kan se, så har Plexigel systemet den her store flaskehals, som gør det utrolig nemt at få penslen op og i på flasken. Bonderen kommer med den her korte, faste pensel, som gør det nemt at kontrollere produktet og få det tæt på neglens kanter, altså omkransen af neglen, uden at ramme huden. Det her det er et gelé-system, så det er altså helt det er utrolig vigtigt, at man ikke rammer huden med produktet. Så har den her indsats, den er praktisk i basecoaten, fordi man kan nemt dræne penslen for produkt, uden at det kommer ud over hele flaskehalsen. Bonderen skal rulles før brug. Ikke noget med at ryste, som vi kender fra shellac. Man ruller bare ganske forsigtigt flasken i 10, 20, 30 sekunder, alt efter hvor længe den har stået stille på hylden. Der er til ca. 100 behandlinger i Plexigel bonderen. Ja, og når man lægger bonderen på, så skal man altid huske at forsegle til sidst i behandlingen. Jeg er da vant til at lave shellac, når vi laver vores 5-point polish method. Jamen, så forsegler vi altid den frie kant først med bonderen, i det hele taget med Plexigel systemet, fordi det er et gelé-system, så laver man altid forseglingen til sidst. Det var lidt om bonder. Bonder hærdes på knap nummer 1 i 10 sekunder i CND LED-lampen. Så har vi vores næste system, eller næste produkt, som er Shaper. Shaper er nok det produkt, I kommer til at anvende allermest ude i salonerne. Det er en gelé på flaske, og igen kan I se her, at man har den her store flaskeåbning, og når jeg tager produktet ud af her, så kan I se, at det er super krystalklart. I kan også se på penslen, at når jeg tager penslen op af flasken, jeg forsøger altid at tage penslen lige op, fordi så undgår jeg at få overført bobler til produktet. I kan se, at produktet er helt fri for bobler, når man tager det op. Så det vil sige, at får man mange produkter, bobler i produktet, når man lægger det på, så er det altså fordi, man kommer til at arbejde for meget, for eksempel rundt i flaskehalsen og samle produkt op og ned. Rolige bevægelser, når man tager produktet ud af flasken, og når man overfører det til neglen, så undgår man at få de her bobler. En anden ting, når man arbejder med en gelé, det er, at man skal arbejde helt forsigtigt i overfladen af det. Uanset om det er billeder, shaper eller hvilket som helst andet gelé, man egentlig arbejder med. Jo mindre man kan røre ved geléen, jo mere selvnivellerer den, så jo bedre jævner den sig ud, og jo mindre bobler får man i produktet. Plexigel Shaper kan bruges som forstærkning af naturneglen, og det kan bruges til at forlænge naturneglene med. Man kan dog kun forlænge neglene med ca. 2-3 mm, og det er fordi, det er et produkt, som er lidt tyndere i konsistensen, end f.eks. billeder er, så derfor er der heller ikke helt så meget styrke. Hvis der sidder nogen og kigger med, som kender de andre systemer, vi har, Liquid & Powder, Acryl og Brisa, så på en skala fra 1 til 11, så er Acryl det stærkeste, vi har. Det er en 11'er. Brisa ligger på en 10'er. Bilder, som jeg kommer til at vise jer lige om lidt, ligger på en 9'er. Og Shaperen her ligger altså på en 8'er i styrke. Så det er et stærkt produkt, vi har med at gøre. Der findes dog geléer, som er lige det stærkere, hvis det skal være. Så derfor så en medium, kort til medium længde, laver man med Shaperen. Der er cirka til 30 behandlinger i en flaske, og Shaperen er også det produkt, vi bruger til at reparere en knækket negl. Man kan simpelthen lige lave sådan et plaster, hvor der er en revne, og det gør man ved at fylde bonder ind i revnen, hærde 10 sekunder på knap 1, og så lægger man en dråbe Shaper hen over revnen på neglen, hærder i 1 minut på knap 2B, og så forlænger man eller forstærker man hele neglen med Shaper, og så får man altså lige lavet en ekstra forstærkning der, hvor neglen den har en revne, og den her revne den kan så vokse med neglen ud. Det man skal være opmærksom på, når man påfører Shaper og i det hele taget systemet, det er, at det skal flydes på. Til jer, der kun arbejder med gel polish, så er det noget, I lige skal have i hænderne og lære, fordi når vi lægger gel polish på, shellac, så pensler vi det jo på. Vi lægger det på, selvom der er jo nogle farver, hvor vi faktisk ville ønske, at nogle af jer floatede lidt mere, altså flød oven på neglen, fordi så vil man undgå at få så mange striber. Men og det er simpelthen det samme med Plexigel systemet her, fordi det har en selvudjævnende formel, så jo mindre man rører ved det,
jo bedre ligger det sig i et jævnt lag. Det vil sige, jo hurtigere går det for jer, fordi man skal file mindre på produktet. Man kan faktisk, når man laver shaver, kan man lægge shaver på så præcist, så man går direkte til første lag farve og shellac. Så shaver hærdes i 1 minut på knap nummer 2B i CND LED-lampen. Shaver og billeder skal ikke rystes eller rulles før brug. Da det er en gelé, så kommer der simpelthen for mange bobler i, hvis man gør det. Og der er ikke nogen solventer, som skal blandes. Der bonder og topcoat indeholder solventer, og det er derfor, man lige skal rulle dem lidt. Jeg tjekker, om jeg har fået alt med. Penslen i shaper vil jeg godt lige nævne. Der var jeg lige lidt for hurtig. Penslen, den er en lille smule længere. Og det gør altså, at når man lægger produktet på, så har man mulighed for netop at få den her flydende fornemmelse. Den her lidt længere pensel, som netop er god til at flyde med, den findes i både shaper og protector topcoat. Så det var shaper. Så videre til bilderen. Bilderen, det er vores byggegelé, eller det vil sige, at man kan... den var stram. Byggegelé, man kan støbe neglene så langt man ønsker, og der er cirka til 20 sæt negle i sådan en flaske. Og I kan se, at jeg gør det samme, når jeg tager den ud af flaskehalsen. Sørg for ikke at ramme kanten, fordi så samler jeg produktet op ganske clear, og det slipper så godt. Og så kan I se, at jeg har en dråbe på min pensel her. Til de af jer, som arbejder med gelé i forvejen, der kan jeg godt sige til jer, til at starte med, så får I lyst til at tage fat i jeres gelépensel, når I lige skal rense af ude på kanterne. Men jeg lover jer, at når man har støbt med penslen i flasken nogle gange, så bliver det simpelthen ikke lettere. Og især når man støber på en skabelon, og man laver den der reverse, hvor man vender penslen om, det kan I se meget mere om i vores videoer. Når man vender penslen reverse, så lukker man simpelthen lige det der gap, der er ude i siderne under skabelonen, og så får man lavet den perfekte lower arch. Ja, billederen har den her korte, faste pensel og skal som sagt ikke rulles før brug. Billederen har en lille smule tykkere konsistens end shaperen. Det er det, der gør, at vi kan støbe længere negle i den. Og det, der gør, at den er en lille smule tykkere, det er, fordi den indeholder noget silica. Og det her silica, det er altså det, der gør, at den ikke er lige så transparent, som shaperen er. Jeg vil dog sige, at den er ret transparent, så ønsker man at lave lange negle med clear spidser, så kan det stadigvæk lade sig gøre. Så kan man jo være lidt mere opmærksom på at undgå at få bobler i produktet, så vil den også fremstå endnu mere gennemsigtig. Så har vi sidste step af systemet, som er Protector Top Coat. Jeg skal lige sige, at bilderen skal også hærdes i 1 minut på knap 2B. Protector Top Coat er en top coat, som beskytter plexigel-systemet. Det er en glansfuld topcoat, som også holder i de her 3 plus uger, og den har altså også den her lange pensel, som gør, at den er nem at flyde på. Når man tager produktet op af flasken, det gælder alle produkterne, så kan man lige tørre flaskens pind holder af inde i flaskehalsen, således at man ikke får alt for meget produkt med op, så det flyder ud over det hele. Og så vær opmærksom på at arbejde inde i flaskehalsen. Lad være med at få tørret produkt af udenom flaskehalsen. Ligesom med shellac, jamen så hvis flaskerne ikke eller låget ikke slutter tæt, jamen så kan vores solventer fordampe, og så fortykkes produktet. Det samme gør sig altså gældende med Protector Top Coat. Så sørg for at holde flaskehalserne rene, så I nemt kan lukke låget til. Protector Top Coat påføres med en flydende bevægelse. Det vil sige, at man kan godt komme til at lægge den for tynd på, fordi det er en tynd flydende topcoat. Hvis man lægger den for tynd på, så bliver den typisk mat efter hærdning. Så flyd den på, og så hærd den i 1 minut på knap 3 i CND LED-lampen. Et andet tip, når efter endt hærdning, så har topcoaten jo den her topfilm. Topfilmen fjernes med topfinish, som er 99% isopropylalkohol. Når man fjerner topfilmen, så lad være med at bruge tommeltotten. Når I fjerner topfilmen her, lad være med at gnide på den her måde. Tag i stedet for en wipe imellem lange og pegefinger, og så fjern forsigtigt topfilmen med cirkulerende bevægelser. Så sikrer I jer simpelthen en optimal shine af produktet. Noget andet, der sikrer en optimal shine, og det gør sig gældende for alle CND's topcoat, det er, når hånden kommer ud af lampen, så vent lige 60 sekunder med at fjerne topfilmen.
Det gør, at der lige fordamper nogle flere solventer fra neglens overflade, og neglen køler ned. Og når man så samtidig er forsigtig, når man fjerner topfilmen, så får I en shine på jeres produkter, som er spitse. Der er til 80 behandlinger i en Protector Top Coat flaske. Så det var lige lidt om selve systemet. Der er sikkert nogen af jer, der vil sidde her og tænke, hvad hvis jeg bruger plexigel, eller bruger shellac sammen med plexigel, kan jeg så bruge plexigel topcoaten? Og til det der er svaret nej. Når man anvender shellac over plexigel, så afslutter man altid med en shellac topcoat. Og det skal være enten original eller Duraforce topcoat, en topcoat, der har den styrke som dem, fordi Express 5 topcoaten, den er ikke designet til at holde i mere end 2 uger, og det er netop fordi den har den her hurtige aftagningstid. Igen, så kan man ikke få det bedste fra begge verdener. Man kan altså ikke få en stærk topcoat og samtidig en hurtig aftagningstid. Så hvis man ligger shellac oven på plexigel systemet, så afslut med original eller Duraforce topcoat. Så afslut med topcoaten, der kommer med dit gel polish system. Hvis man vil anvende Vinylox over plexigel systemet, så afslutter man systemet med Protector topcoat, fjerner topfilmen, og så lægger man sin Vinylox henover. Når man lægger shellac over plexigel shaperen eller builderen, så kan man gøre det enten på en filet overflade med 180 grit, eller man kan gøre det direkte i topfilmen. Og topfilmen er altså ret klistret, så det er ikke noget problem at gå direkte til første lag farve direkte i den her topfilm. Nogle af jer har måske oplevet at gøre det på Brisa Gloss, som har en lidt mere flydende topfilm, som er knap så klistret, og det er ikke helt så nemt. Men med topfilmen fra shaper eller billeder, der er ingen problem at gå direkte til første lag farve. Så jeg tænker, at nu skal vi lige kigge en lille video, hvor I ser, hvordan shaper påføres og bruges og anvendes sammen med shellac. Vi ses lige på den anden side. Hej hej! Bonder påføres på præppede negle, der renser med Scotfresh. Dræn penslen for produkt og påfør tynd lag bonder på alle 5 negle. Se, hvordan penslen gør det muligt at komme tæt på huden uden at ramme. Afslut altid med at forsegle den frie kant. Bonder hærdes i 10 sekunder på knap nummer 1 i CND LED-lampen. Så er det tid til at påføre shaper. Samle en dråbe op på den ene side af penslen og flyd shaper på neglen i et tyndt lag. Se, hvordan det udjævner sig med det samme. Det er altså den her selvnivellerende evne, produktet har. Og der er ligesom en dråbe imellem penslen og naturneglen. Forsegl den frie kant til sidst. Her er de 1 minut på knap nummer 2B. Så påføres der endnu et lag shaper. Det her lag kan påføres så tykt eller tyngt, som det nu er nødvendigt. Afslut med at forsegle den frie kant. Og her er de 1 minut på knap 2B. Så kan man gå direkte til første lag farvet shellac. Her der er påført 2 lag oxblot. Og som I kan se, så forsegler man den frie kant først, når vi påfører farve. Her er hvert lag i 1 minut på knap nummer 2S. Så afsluttes der med et lag shellac topcoat. Her der vælges Duraforce eller original topcoat, som er beregnet til 3 ugers holdbarhed. Topcoaten hærdes i 1 minut på knap 3. Fjern topfilmen med topfinish isopropylalkohol og afslut med at føre fugt tilbage til neglen ved at afslutte med en dråbe solarolie. Og nyd en smuk forstærket lakering med plexigel og shellac. Ja, jeg er her stadig. Så fik I set lidt, hvordan systemet virker. Jeg skal lige sige til jer, at der ligger mange flere videoer inde i vores app, og det kommer jeg mere tilbage til. Så fortvivl ikke, hvis I synes, at videoen her var lidt hurtig. Der er meget mere information på vej til jer. Men I så, hvor let det var at lave en forstærkning med shaper og lægge shellac henover. Super nemt, 1, 2, 3. Og det, der er så fantastisk, det er, at det kræver ikke mere end jeres pep. Prep-produkter, og så det, I ser her. Der er altså ikke brug for ekstra værktøj, ekstra pensel eller noget, og det er det, der gør systemet utrolig let og hurtigt at anvende.
Og shaper er især gode til de der, som nævnt tidligere, de kunder, som ikke kan bære shellac på i fulde 2 uger. Så det vil sige, har man en kunde, hvor shellac bare tipper, jamen lav en tynd forstærkning, eller ikke en tynd forstærkning, man skal lave en forstærkning med shaper, og så lægge farve henover. Indtil man lærer sine kunder at kende, så anbefales det altid at lægge 2 lag shaper. Til de af jer, som tidligere har arbejdet med Brisa Light, der pensler vi Brisa Light på og lader shellac henover. Plexigel Shaper er et system med en lidt anden teknologi, så man skal altså flyde det på. Så ligger man, kommer man til at lægge plexigel for tyndt på, så kan det simpelthen chip af neglen i et stykke. Så vær opmærksom på det. Derfor så har vi også uddannelse omkring opbygning af neglen, altså neglens struktur. Hvad er det for nogle styrkepunkter, neglen den skal have, for at sådan en forstærkning den holder. Og det er uddannelse, det kommer jeg mere tilbage til. Så har vi, når vi arbejder med både shaper og billeder, så har vi fået et nyt værktøj, som gør støbning af negle til en leg. Og det er en ny skabelon. Vi har jo teaset lidt for det, men til de af jer, som ikke har støbt negle før, der bliver det altså ikke lettere at lære at støbe negle, fordi vi har en ny CND Future Form skabelon, der kommer i sådan en æske her. Og jeg er begejstret. CND Futureform skabelonen, den er lavet sådan en folieagtig materiale, som gør, at det holder sin form rigtig let. Så til de af jer, som er vant til at støbe med skabeloner, der vil I blive yderst begejstret, fordi at man kan lave de her dramatiske C-kurver, nærmest tunneller, uden overhovedet at skal pinche på neglen, eller anvende nogle værktøjer, som for eksempel dowels, som vi kender det fra Extreme Sculpting, nogle af jer. CND tøser, I ved det. Men skabelonen, den kan simpelthen holde sin form selv. Lad os lige prøve at kigge, hvordan det ser ud under kamera. Så hvis I kigger med her, så kan I se, skabelonen, den kommer på sådan et clear stykke plastik. Det giver meget mere mening, at jeg lige sidder her og viser den og sidder og flander med en skabelon op i luften. Åbner altid bagtappen først, og det er fordi, så tillader det præcis påføring. Så sætter man skabelonen op under neglen, man former C-kurven, og så markerer man lige her, hvor der skal klippes. Og så går man simpelthen ind lige og klipper alt efter, hvor tyk eller tynd fingeren er, hvor meget der sidder ude på siden af neglen. Jamen, så klipper man de her stykker af, man laver simpelthen katteørene større, og det er fordi, når man så sætter den på neglen, jamen så det hud, som måtte sidde ude på siden af neglen, det pres, der kommer der på skabelonen, det frigives, og så kan man altså presse skabelonen sammen til den her helt dybe C-kurve. Som I kan se, så holder den selv formen, og det gør det nemt at lave det, vi kalder for en enhåndspåsætning. Så som nybegynder, så sætter man skabelonen op under neglen, samtidig med, at man holder kundens finger med den anden hånd, og så kan man faktisk kom ind og få sat den på, bare med en enkelt hånd. Nu vil jeg bruge min anden hånd til lige at sætte fast derude på siderne, ikke? Og så luk tapperne sammen under neden. Og I kan se, der er faktisk markeringer nummer 1, 2 og 3. Det vil sige, at man sætter først fast på fingeren, så lukker man nummer 2, og så lukker man nummer 3. Og nu glider den lige lidt for mig, fordi jeg sidder her. Og så presser man den simpelthen sammen, så man får den der tunnel op under neglen. Er I begejstret, eller hvad? Det er jeg. Ja, CND Future Forms er vejen frem, når I skal til at lære at støbe negle, eller et endnu nemmere værktøj til jer, der allerede støber negle. Lad os lige se, hvordan det ser ud, når CND Future Form anvendes sammen med billeder til at forlænge en negl. Vi ses på den anden side. Bonder påføres på prippede negle, der er renset med Scrubfresh. Dræn penslen for produkt og påfør tyndt lag bonder til neglen. I kan se, hvordan penslen gør det muligt at komme tæt på huden, men uden at ramme den. Den frie kant forsegles altid til sidst. Her bonderen i 10 sekunder på knap nummer 1 i CND LED-lampen. Så er det tid til at tilpasse skabelonen. Skabelonen formes. Bagtappen klippes op, så skal man teste nu, om skabelonen passer op under neglen, om den skal tilpasses. Man former C-kurven med sine tommelfinger,
sætter skabelonen op under neglens frie kant, og så kan man simpelthen lige markere med tommeltotten på siden af fingeren, hvor man gerne vil lave et klip i neglen eller i skabelonen. Og der kan I se her, hvordan man klipper stykket ud, så katteørerne de bliver større. Det gør simpelthen, at presset på siden af fingeren det forløses, således at C-kurven den kan presses sammen og blive dyb og tilpasses fint op under neglen. Sæt skabelonen fast på siden af fingeren og pres den sammen. Tab nummer 1 først og derefter tab nummer 2. Og så er neglen klar til påsætning af produkt. Først så påfører man et tyndt lag billeder, sådan et isoleringslag til naturneglen. Det hjælper, hvis man har kunder, der er sensitive over for varmen, som kan blive dannet i lampen under hærdningen af plexigel. Derefter så lægges der en dråbe, sæt en dråbe af på skabelonen og vend penslen modsatte vej, og så skaber man forlængelsen. Og her der sørger man simpelthen for, at penslen kommer helt op i hjørnet, så man undgår, at der kommer et hul imellem produkt og naturnegl. Produktet skal gå helt op til hjørnet af neglen. Jævn ud, hvis nødvendigt, og lad produktet selv nivellere sig. Her flashkører først i 10 sekunder. På knap 1, så fjernes skabelonen, og som I kan se, allerede efter 10 sekunder, så er produktet fortykket, hærdet nok. Og derefter så hærder man i fuld tid på knap 2B. Og det er simpelthen for at kontrollere den her varmeudvikling, som kan komme. Derefter så lægges endnu en dråbe på langs af neglen, der hvor der mangler mere styrke og form. Og så fordeles produktet ud ganske let med spidsen af penslen, og så lader man simpelthen produktet selvnivellere. Vend eventuelt neglen på hovedet for at få hjælp til definering af apex af neglens kurver. Det her det minimerer din filning efterfølgende, da produktet får tid til at jævne sig ud. Kig om der eventuelt er noget at rette, før at neglen den hærdes på knap 2B i CND eller LED-lampen. Flashkør eventuelt ind imellem, hvis nødvendigt. Fjern topfilmen med topfinish og fil neglen til. Først så files venstre side af neglen, så files højre side af neglen, så files C-kurven, og så files der op mod neglebåndet. Og derefter så gentager man alle stepsene med boomerang buffer, som er den her padded file, tykke fil, som er blød. Den udjævner alle ridser, og så gør den overfladen klar til pålægning af eventuel farve eller protector topcoat. Overfladen renses lige med top finish før pålægningen af protector topcoat. Og som I kan se her, så flydes topcoaten på. Og det er simpelthen for at sikre sig, at den ikke bliver mat under hærdningen, eller man får de her huller i overfladen. Så flyd den på og forsegl den frie kant til sidst, og her topcoaten på knap nummer 3 i 1 minut. Og så fjernes topfilmen forsigtigt med top finish. Ikke læg for meget pres på. Vent gerne de her 60 sekunder efter hærdning. Wow, wow. Så I, hvor let det var at lave en negleforlængelse. Bemærkede I især det der med, når man skal lave neglens forlængelse, hvordan penslen den vendt omvendt. Det er et tip, jeg udfordrer jer til altid at bruge, når I laver en forlængelse med en gelé, fordi det gør, at man meget let lige kan trække produktet op i siden af neglen og få lukket af helt op i neglens hjørner, således at man netop undgår at få det her knæk, som kunderne kan pille i, når neglen vokser ud, eller at produktet kommer ind under skabelonen. Og det er en anden fantastisk ting ved den her skabelon, det er fordi den nemt holder sig i en C-kurve, og fordi den er så klistret som den er, så når først den er sat på fingeren, så falder den altså ikke nogen steder, eller flytter sig ikke nogen steder. Måske bemærkede I videoen, at der også blev klippet af, skabelonen blev klippet af under neden. Og det er fordi, at plexigel-systemet er ligesom alle andre builder in a bottle-systemer, en kategori, som er en gelé, som er lavet på Monomarie og Ligamos. Det betyder, at vi har en gelé, som er en lille smule mere tyndflydende, end når den kommer i en traditionel bøtte. For at den er mere tyndflydende, så er der flere monomers i. Monomer det er en molekyle, som har flere reaktionssider. Så det vil sige, at når man hærder denne type gelé i en UV- eller LED-lampe, så kan man altså opleve, at der kan komme den her varmeudvikling i neglen, eller varmeudvikling i produktet, som kan mærkes i neglen.
exothermic reaction. Og de her heat spikes, som vi også kalder dem, de kan altså på længere sigt forårsage onycholysis, hvis man ikke tager sine forholdsregler. Derfor så har CND lavet guidelines, hærdningstips til, hvordan man tilpasser sin hærdning til kunder, som måske er sensitive over for den her type produkter. Det kan være kunder, som har høje C-kurve, negle med høje C-kurve. Det kan være kunder, som har skadet negle, hvor man lige skal tage sig nogle forholdsregler. Så når man støber en negl med skabelon og anvender plexigel-systemet, så klipper man lige bunden, eller egentlig så gør det sig gældende for alle geléer. Så klipper man lige bunden af skabelonen af, og det er for at undgå, at produktet kommer for tæt på pærene i lampen. Så flashhærder man i 10 sekunder. De 10 sekunder, det er alt, hvad produktet det skal bruges til at fortykke og til at sætte sig. Og så kan man lige pille skabelonen af, og så hærder man fuldt ud inde i lampen. Så, men meget mere information til jer om det også. Så hvorfor skal du investere i plexigel-systemet? Jamen det skal du, fordi det er nemt og bekvemt for dig i salonen. Det er hurtigt, og for dig, som kun arbejder med gel-lak eller gel-polish, jamen så går det ind og lukker det her hul, du har. Altså når du får en kunde ind, som har 1-2 negle, der er i stykker, jamen så kan man forlænge og reparere dem. Og på længere sigt får man måske lyst til at prøve at lave 10 forlængelser. Det er ikke sikkert, at de starter med det, men alting skal jo have en start, og der har I altså plexigel-systemet og den her nye fantastiske skabelon til at komme i gang med. En anden ting, som shaperen også er rigtig god til, det er blandt andet at indkapsle nail art. Der er jo nogle af jer derude, som elsker at lave nail art, og det man kan gøre, det er simpelthen, at man kan indkapsle glimmer, man kan indkapsle små smykker i neglene, fordi den her forstærkning, den er så helt klar, så popper det bare utrolig meget op. Hvis man så gerne vil lave længere negle, jamen så kan man støbe sin forlængelse med builderen, lægge sit nail art ned i et uhærdet lag, og i det øjeblik, man så indkapsler med shaperen, jamen så kan man se nail arten fuldstændig fantastisk ned igennem den her krystalklare forstærkning. Så plexigel-systemet reparerer revnet, knækkede negle. Det kan bruges til at forstærke negle med til de negle, som er svage og har brug for noget ekstra styrke. Og sidst, men ikke mindst, så kan man også bruge det til at forlænge neglene med. Til jer derude, der har vi to startpakker. Vi har en startpakke med og uden LED-lampen. Jer, der i forvejen arbejder med CND, Brisa eller med Shell-lak, I skal købe, eller kan købe startpakken uden LED-lampen. Til dig, der er ny inden for CND, så skal du investere i startpakken, som har LED-lampen. Og det er, fordi vi er fortaler for, at man arbejder inden for systemerne. For at få den optimale succes med dit neglesystem, så arbejder man med den lampe, som er designet til at hærde systemet. Når man køber startpakken med LED-lampen, så gives der 15% på LED-lampen. I kan finde startpakkerne inde på icgroup.dk. Og hvem kan så købe plexigel? Jamen, alle, der kan blive kunder hos Insight Cosmetics Group, de kan købe plexigel. Du kan blive kunde hos Insight Cosmetics Group, hvis du arbejder professionelt i branchen, altså en professionel skønhedsbranche, eller hvis du i forvejen har en negleuddannelse. Det eneste, I skal gøre, det er bare at gå ind på vores hjemmeside, www.icgroup.dk, og så finde en ny kundeformular at sende til os. I kan også ringe til os på 33 32 33 22, eller I kan skrive til vores customer care mail på info@icgroup.dk, og så hjælper vi jer i gang med et login. Når I så har et login hos os, så kan I købe Plexigel startpakken, og I kan få adgang til vores e-læringsapp. Insight Cosmetics Group har deres egen app, hvor al Plexigel-uddannelsen ligger i. Uddannelsen er gratis, og hvis du allerede har en konto hos Insight Cosmetics Group eller har adgang til appen, så kan I allerede nu gå ind og lure omkring uddannelsen, eventuelt gennemføre den, så kan I se, om I synes, systemet er noget for jer. Og hvis man så gennemfører alle Plexigel-modulerne, jamen så får man et digitalt diplom, som man kan printe ud og prale med i sin salon, at man er certificeret plexigel-behandler, og samtidig jo lære alle de her forskellige ting, som der er om systemet. Det er selvfølgelig mere dybdegående, end jeg har siddet og forklaret her i dag. I startpakken, der er alle de fire produkter.
Der er tre gratis file, og så er der 20 gratis skabeloner, som I får med, så I kan prøve de her fantastiske skabeloner af. Når I så har gennemført uddannelsen i appen, jamen så bliver man certificeret til at kan købe produkterne hver for sig. Men så for at komme i gang, så kræver det altså, at man køber den her startpakke. Er man allerede uddannet i Chalet, så skulle man allerede gerne være certificeret, og kunde hos os i forvejen, så skulle man allerede være certificeret til at købe hvert enkelt produkt. Er du ikke det, så det er bare lige at kontakte os, og så får vi dig i gang. Udover det, så kommer vi løbende til at afholde online Q&A. Hvis man har lyst til at lige tikke ind og se en demo en ekstra gang, eller stille nogle spørgsmål, jamen så kan man deltage på de her Q&A's. Har man derimod selv lyst til at dele sin skærm og få hjælp til, hvordan produkterne de virker, eller få kigget sin påføring efter, jamen så kan man deltage på vores online troubleshooting kurser, hvor man har mulighed for at dele sin skærm og tale direkte med en instruktør. Q&A's melder man sig til inde i vores webinarkalender. Troubleshooting melder man sig til inde i vores kursuskalender. Er I i tvivl og har hjælp til noget, så kan I altid ringe til os. Og ellers så vores customer care, info@icgroup.dk, kan I altid kontakte. Vi svarer som regel, eller det er vores mål at svare samme dag, så der kan I altid kontakte os, og ellers så sidder vi selvfølgelig altid klar på telefonerne. Sikke en masse snak på kort tid, Mette. Jeg glæder mig så utrolig meget til at se jer og følge jer komme i gang med CND Plexigel. Når man er blevet kommet i gang med CND Plexigel, så får man jo også adgang til vores den her CND Pro Team gruppe, som vi har. Det er en gruppe for professionelle, hvor vi sparer med hinanden, kommer med gode idéer til nail art, sparer i forhold til prissætninger, troubleshooter, hvis man har problemer med noget. Og det er altså en uundværlig gruppe, et uundværligt netværk at være en del af, og det får du altså også adgang til sammen med Plexigel-systemet. Jeg er at finde derinde, og jeg er at finde på alle vores andre platforme, så I kan altid tagge mig med det Stenberg _CND, hvis I har lyst til at vise mig jeres arbejde, eller I kan også tagge insightcosmeticsgroup.dk, hvis I har lyst til, at vi skal dele jeres arbejde på vores platforme. Vi glæder os til at se, hvad I kommer op med, og I kan altid kontakte os ved eventuelle spørgsmål. Så jeg tror, det var min smør for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Tak for jeres tid, og rigtig god fornøjelse med Plexigel.